tit, jeg har nogle gange optaget det sådan, at når man diskuterer, så ser man, hvad fanden, jeg kan ikke se en skid. Jeg går over på den her side. Den er 14. Første sæt. Jeg skal lige... Kan du ikke bare til Jessie og Magne? Kan du bare til Jessie og Magne?